alle sammen. I dag, eller lige nu i går, der sidder jeg her, og klokken den er, hvad er den overhovedet? Ja, den er 8:15, og her klokken, jeg tror det er 4 i nat, der vil månen blive helt rød, og nogen siger, at jorden vil gå under. Så jeg har tænkt mig at blokke jordens undergang, tænker jeg, hvad jeg vil gøre. Og blokke månen, når den er rød, og den så springer hele jorden i luften, og vi alle sammen brænder op i uendelighed, og bare resterne af jorden bare kredser rundt i. Yes. Klokken er, som jeg sagde, lejt over 8, og jeg har læst på nettet et sted, at det skulle være klokken 4, at det vil være bedst. Så nu vil jeg lige sidde og holde mig vågen med lidt Monsty, og lige sidde og spille noget spil og noget Cheeseman. Nej, men jeg vender tilbage lige om lidt igen. Der er sikkert mange af jer, der tænker, Kasper, hvordan kan du være så afslappet nu, når jorden den er ved at gå under og alt muligt og sådan noget. Men altså, jeg skal lige have en Monster til. Hvad hedder det? Altså, der er ikke... Det er jo bare jorden, altså. Altså, vi alle sammen, altså lige meget da, så skal vi alle sammen, vi skal forlade den her verden på et tidspunkt. Livet, det var ikke evigt, og så kan vi lige så godt alle sammen bare dø samtidig, tænker jeg. Nu gik klokken, den er ved at være, jeg tror, den er halv 10 deromkring. Målen er ikke kommet frem endnu, så det kan godt være, den allerede helt væk, jo. Men jeg venter spændt. Du venter bare på, at klokken bliver 4, så... Det gælder bare om at holde sig vågen. Det vil være dumt at falde i søvn nu. Og så ikke, hvad hedder det, opleve sin sidste sekund og bare sove sig væk frem. Men ja, nu venter jeg bare i spænding på, at månen den bliver rød, og vi alle sammen dør. Men yes, jeg vender tilbage igen. Nu dør vi alle sammen. Farvel, du onde verden. Så døde vi ikke alligevel i dag.